Sådan. Er du sikker på, at det virker nu? Ja, jeg vil bruge. Ja. Nå, ja. Hvilken, hvilken krav er der til skolen og læreplads til mig? Jamen altså skolen, det tror jeg bare, det er 9. klasse. Og altså lærepladsen, der er det jo sådan, at man skal jo være mester for at få en lærling. Yep. Så. Men hvis du er gammel, så skulle du være god til matematik. Ja, så vil jeg begynde at hænge mig med i. Ja, det synes jeg. Så, ja, og så nummer 2, det hvordan kan man videre videreuddanne sig selv, altså uddannelse, altså mere, altså om man kan udvikle sig mere. Det kan du sagtens, du kan læse videre. Altså når du er færdig med tømrer, så kan du bare læse videre til konstruktør eller alt hvad der er med tømmerfag, der godt, kan man sige. Så altså, der er videreuddannelse der, arkitekter, og så kan du også bare læse videre til. Altså det er altid rart at have din håndværksmæssige baggrund i hvert fald. Og der kan du ikke vælge at være fag i tømmer. Okay. Det lyder det. Der får du lov at tænke selv, det kan jeg godt sige. Så det er godt. Altså tømmer, det er verdens bedste fag. Det er det lyder også spændende. Hvis man brænder for det. Ja, det gør jeg i hvert fald. Ja, det er det. Ja. Og 3. Hvilken fag er vigtigst at lære på en skole for at kunne klare sig som tømrer? Matematik. Vil du komme til at bruge mig i det? Det vil du. Altså formler, ikke? Ja. Det bruger vi konstant. Hvad med engelsk og dansk og sådan noget? Jamen altså, engelsk, det er jo... Vi har haft de problemer der med nogle ministerier og sådan noget. Altså, jeg holder på, det kan man skulle lære, når at man vil lære det. Altså, jeg synes, de skal gå mere op i uddannelsen inden for tømmerfaget. Altså. Engelsk kan du lære, hvis du vil lære engelsk. Og det er kun, hvis du skal tænke andet arbejde. Ja. Ja, du behøver ikke engelsk på din danske arbejdsplads. Nå, okay. Det holder jeg på. Okay. Ja, så 4. Hvor lang tid har du været tømrer? I 40 år. Det var mange år. Ja. Og jeg har haft selvstændig virksomhed i 15. Det lyder spændende. Men altså, det er også, altså, man kan sige, at lige længere jeg er udlært, der tog jeg til Tyskland, så kørte jeg den i 3 år. På 20 uger. Så man skal, hvis nu du skulle til Tyskland, så skulle du også lære sådan lidt tysk, eller? Det lærer du nede. Okay. Jeg har aldrig nogensinde haft tysk i skolen. Jeg lærer tysk dernede. Det er du nødt til, fordi så, altså, der står du ude i problemer. Ja. Så skal du nok lære at snakke tysk. Det er helt sikkert. Okay. Så altså, det er derfor, jeg siger, at sprog, det er ikke vigtigt, fordi nogen er ikke klar til at få tysk. Nogen er ikke klar til at få engelsk, når de begynder på tømmervirksomhed eller på tømmerfag. Det er det sgu ikke. Men altså, hvis man gerne vil til udlandet og arbejde, altså hvis det er det, der driver, så lærer man også sproget meget hurtigt. 10 gange hurtigere, hvis du skulle lære det i skolen. Ja. Det gør det. Så det er ikke noget, man vil. Det er det. Man kan altid klare sig. Okay. Så 5'eren. Hvilken matematik er vigtigst at kunne? Jamen, det er jo formen. Det er, altså det er sådan, jamen lad os nu sige for eksempel, at du skulle lave nogle tagkonstruktioner med en 45 graders tageldning. Så
hvis du så for eksempel skal bestille spæren hjem, du ved, hvor bred hallen er, og hvor høj den er. Altså. Hvis der er 3 meter fra den ene side ind til midten, så er det også 3 meter høj herinde. Når den 3 meter den vej, 3 meter den vej, så er det 45 grader. Så skulle du regne ud, hvordan den er. Hvad spæren, det skal være langt. Det er der, du bruger formen. Hvad med sådan nogle vinkel og... Ja, det er så 3, 4, 5 om du bruger der. Ja. Men altså, det er jo sådan, og den kan du så lave om at sige 30, 40, 50 eller 150, 200, 250. Altså, du er hele tiden gange med et tal, så du finder det, der er det bedste. Eller? Men altså, det er de der former, der går igen og igen. Jo, så er det sekseren. Hvad gør dig glad i dit arbejde? Jamen, det er igen det der, hvis man ikke, altså, man skal ikke blive tømrer, bare for at tjene noget penge, for så er det dårligt. Du skal være tømrer, fordi man brænder for at blive tømrer. Hvis man brænder for at blive tømrer, så er det verdens bedste bag. Der findes ikke noget bedre end at gå uge. Vi går uge rundt. Det kan være surt sådan en dag som i dag, hvor det sneer lidt og sådan noget, men så i morgen, der skinner solen, så er det jo godt alligevel. Og det er aldrig nogensinde det samme arbejde. Altså, det er jo... Jamen, det er jo nyt arbejde, der. Så det er altså fint på den måde, det er. Så er det syveren. Hvad lang tid har du været tømrer? Har jeg skrevet det 2 gange? Nej, det var jo... Jo, det var det. Du kan godt få det igen 40 år, 15 år selvstændig. Nå, men det var så det, jeg havde. Var det det, du havde? Ja. Så er det spændende, om du kan få en læreplads et eller andet sted, hvis det er tømmer, du gerne vil være. Jamen, ja. Du var bare ud til Niels, jo. Hvem er sådan en Niels? Niels, hvad hedder han? Sørensen, ikke? Er ikke ham, der bor der lige uden for Lystrup? På vej mod Fjellup på højre hånd. Er det ikke nede i Nørre? Der er også en, tror jeg. Ja, Nørre. Der også. Der har jeg faktisk en nevø, der er i lærer op. Men Niels Sørensen, han bor